Hvordan opretter man et nyt e-nyhedsbrev ved hjælp af e-nyhedsbrev? Jeg vil starte med at logge sig ind på sin konto, som er gratis at få oprettet. Der er ingen abonnement. Man betaler kun, når man sender. Så vælger man at gå ind og sige oprette en ny kampagne, hvor man navngiver sin kampagne med et eller andet navn, så man kan finde den igen. Kalder den Lineup i det her tilfælde. Og derefter giver man et eller andet subject, som bliver vist ind i sin e-mail kampagne. Altid interessant at finde et eller andet, som brugerne måske kunne finde på at åbne, når de får e-mailen. Så jeg skriver den også her. Så skal vi sætte et navn på, hvem der har sendt den, og en adresse på, hvem den er sendt fra. Og så kan man så bruge en template. Man kan lave sin egen med ren HTML, eller man kan lave almindelig tekst. Jeg vælger at bruge en template her i, og den bliver kaldt ind, og så kan jeg se, hvor simpelt det er at bruge en template, som er lavet af e-nyhedsbrev. Jeg har et punkt, hvor jeg kan skrive en titel på det, jeg gerne vil have sat ind, så jeg vælger at skrive fantastiske statistikmuligheder i e-nyhedsbrev. Det synes jeg kunne være interessant at se nærmere om. Og jeg kan lave en beskrivelse hernede om, hvad det er, man lige kan se. Den skal ikke være alt for udførlig, fordi jeg vil egentlig gerne have min e-mail modtager til at klikke videre, sådan at jeg kan registrere og få noget information om de har klikket på det her, om de har været interesseret i det. Det er en af de meget store fordele ved hjælp af at bruge e-nyhedsbrev, at vi rent faktisk kan registrere det her. Så det skriver jeg lige en lille smule om, og så laver jeg et link, hvor man kan læse mere. Og der kan man så vælge bare at skrive linkadressen, eller jeg kan indsætte et hyperlink. Nu skriver jeg lige e-mailadressen ind her. Så blev den selvfølgelig formateret som e-mailadresse, men havde jeg gået ind og sat hyperlinket på, så kan man se, hvordan den virker. Så har jeg gjort det, og jeg gemmer den. Og jeg kan også se herovre i min skabelon, at jeg får ligesom indholdsfortegnelser. Det kan man selvfølgelig have, eller lad være med den skabelon, nu får lavet. Jeg kan gå ind og se, hvordan det ser ud, men jeg er ikke helt tilfreds nu. Jeg tror godt, jeg lige vil have en lille oplysning mere. Det er væsentligt at sige, at mellem 3 og 5 historier i og for sig, det er rigeligt i en nyhedsbrev, hvis man skal sikre sig, at folk også rent faktisk vil læse det. Der kan vi så se, at jeg laver overskriften til et hyperlink, så man kan klikke på overskriften. Og igen, sådan jeg kan få nogle informationer omkring, om det vil være interessant for læseren. Jo flere informationer vi kan få ud af e-nyhedsbrevet, jo bedre er det. Så den gemmer jeg også, og jeg kan se, at den kommer på hernede. Formateret lidt anderledes, men det er fordi, jeg har valgt at gøre den til et link i det her tilfælde. Og jeg kan også se, at den er auto opsat i min indholdsfordegnelse. Går jeg videre og kigger på min mail, og jeg vil gerne have noget modtager. Nu kan jeg vælge at importere fra en CSV-fil fra Excel og lave en lang liste. I det her tilfælde vil jeg bare sende til mig selv, så jeg klikker mig lige ind og skriver mig ind manuelt. Så skriver jeg bare Anders snabel@lina.dk, og så kan jeg lige importere denne som modtager. Så er den klaret, og jeg siger næste. Jeg kan se, hvad min kampagne er, og jeg kan også se, hvor det er. Så kan jeg prøve at sende en testkampagne. Testkampagne er gratis, og så man lige kan få set i sin browser, om det ser nogenlunde pænt ud, eller i sin e-mail-klient. Jeg kan selvfølgelig også gå ind og lave en klar test af, hvordan det hele skal se ud i vores testværktøj, som vi er i og for sig de eneste, der fremviser, men mere om det. Nu har jeg sendt det, og jeg har også været inde og åbne i mellemtiden. Mellem til at sende det, og så kan jeg prøve at se, hvad er det for noget statistik, jeg får. Nu er det jo ikke meget, fordi jeg kun har sendt den til mig selv. Jeg kan se, hvem der har klikket. Jeg kan se, hvad er det for noget, de har klikket til. Og der er en henvisning, hvis jeg lige er lidt i tvivl, jeg måske ikke kan huske, hvor det var, jeg henviste det. Jeg kan se, hvornår at der blev klikket.
helt eksakt til dig informationer. Så enkelt er det med e-nyhedsbrev.